galt med dig? Jamen, jeg tabte min telefon i lokum. Jamen, nu skal du høre, at vi har startet et helt nyt projekt. Det hedder en RTM. Det er verdens bedste telefon. Den kan holde til alt. Hvad arbejder du med, min ven? Jamen, jeg er tømmer. Tømmer? Jamen, får du smadret din telefon hele tiden, eller hvad? Ja. Det... Så den her, den kan holde til alt. Den kan holde til at blive brændt, den kan holde til at blive smidt med, den kan holde til fugt. Det tror jeg ikke helt på. Nu skal jeg teste på dig. Ja, velkommen. Nu vil vi brandteste RTM. Verdens mest holdbare telefon. Den kan holde til op til 10.000 grader Celsius. Ja tak, det brænder rigtig godt. Oh yeah. Der kan du se, at RTM holder til alting. Værsgo. Jeg har lige fået en ny mobiltelefon. Den er delt med rar. Jamen halløjsa. Hvorfor er du så glad i dag? Jamen, jeg tabte min telefon i lokum. Nej. Og den virker. Der kan I se, at RTM det holder hver gang. Det er der sgu også til, at du smasker de væggen. Ingen skram overhovedet. Ja.